Redegør kort for neuroners opbygning. Der findes GABA-receptorer i ca. 20% af hjernens neuroner, hvilket vil sige, at der ikke skal særlig meget alkohol til for at påvirke en person. Blandt andet sidder de i lillehjernen, som er med til at koordinere bevægelserne, hvilket er derfor koordinationen forværres ved indtagelse af alkohol. Alkohol kan produceres ved gæring, hvis alkoholprocenten skal være over ca. 14%. Skal det færdige destilleres? Redegør for princippet bag destillering. For alkoholprocent kan man destillere alkoholen. Princippet bag en destillering er at skille to væsker ad, som f.eks. kunne være vand og etanol. Kogepunktet for de to væsker er forskellige, hvor vand har et kogepunkt på 100 grader Celsius, og etanol har et kogepunkt på 78 grader Celsius. Det er der grunden til, at etanolen kan destilleres fra. På billedet ses en destilleringsopstilling, hvor vandet og etanolen ligger i den her kolbe, som bliver varmet op. Når etanolen når sit kogepunkt på 78 grader Celsius, fordamper det her op i svalerøret, hvor det nedkøles på grund af det kolde vand, der løber igennem her, og dermed ender på væskeform igen. Etanolen vil så løbe ned gennem røret her, og ned i denne kolbe, hvor man så opsamler etanolen. På den måde kan en højere alkoholprocent opnås. Redegør for opbygning og navngivning af alkoholer. Når et stof er en alkohol, betyder det, at det har en alkohol som funktionel gruppe, som også kaldes en hydroxygruppe, som er bundet til et carbonatom. Når man navngiver en alkohol, putter man OL på til sidst, hvilket fortæller, hvorvidt der er tale om en alkohol eller ej. Hver alkohol den kendetegnes ved, at OH-gruppen er bundet til et carbonatom, som højst er bundet til et andet carbonatom. Det ses f.eks. her, hvor vi har OH-gruppen, som er bundet til et andet carbonatom. Det ses også her, hvor OH-gruppen sidder her, som er bundet til et carbonatom, der også kun er bundet til et andet carbonatom. En sekundær alkohol den kendetegnes ved, at OH-gruppen er bundet til et carbonatom, som er bundet til to andre carbonatomer. Det ses fx her, hvor vi har OH-gruppen her, der er bundet til et carbonatom, der er bundet til to andre carbonatomer. Det ses desuden også her, hvor vi har OH-gruppen, som er bundet til et carbonatom, og igen er det bundet til to andre carbonatomer. En tertiær alkohol den kendetegnes ved, at OH-gruppen er bundet til et C-atom, som så er bundet til tre andre carbonatomer. Det ses her for eksempel, hvor vi har OH-gruppen, der er bundet til et carbonatom, der er bundet til 1, 2, 3 andre carbonatomer. Så er der oxidation af alkoholer. Når organiske molekyler de oxiderer, så stiger oxidationstallet for carbonatomet i den funktionelle gruppe, der dannes. Alkohol som propanidol, der ses her, bliver oxideret til en aldehyd, som ses her, kaldet propanal. Aldehyden den vil altid sidde for enden, da carbonatomet har 4 bindinger, hvoraf 3 af dem allerede er brugt i en funktionel gruppe. Og derudover der kan aldehyden oxideres til en carboxylsyre, hvor et ekstra oxygenatom sætter sig her, og der dannes propansyre. Ligesom aldehyden sidder carboxylsyregruppen også altid for enden på grund af bindingerne. Alkohol der ses her, propan-2-ol, det bliver oxideret til en keton, som er et carbonatom dobbeltbundet til et oxygenatom, der ses her. Under reaktion der dannes også vand. Og det bliver oxideret til propanon, som også er acetonen. Tertiære alkoholer de kan derimod i forhold til den primære og den sekundære alkohol ikke oxideres. Molekylære bindinger. Det er bindingskræfter mellem molekyler. Der findes 3 forskellige intermolekylære bindinger. Den første er en dipol-dipol-binding, og den opstår på grund af forskellen i elektronegativiteten mellem f.eks. hydrogen og klor, som ses her. Hydrogen har en elektronegativitet på 2,1, mens klor har en elektronegativitet på 3,0. Det vil sige, at klor er mere negativt ladet end hydrogen, og trækker derfor mere det fælles elektronpar mellem dem, som sidder her. Når molekylet så bindes sammen med et tilsvarende molekyle, vil kloratomet, altså det negative, blive tiltrukket af hydrogenatomet og omvendt, da modsvarende ladninger tiltrækkes. På den måde så sætter molekylerne sig sammen i form af dipol-dipol-bindinger, hvilket desuden er en polær kovalent binding. Det næste det er en hydrogenbinding, som er en stærk form for dipol-dipol-binding. En hydrogenbinding den er bundet kovalent til enten et oxygenatom, nitrogenatom eller et fluoratom i samme molekyle til et oxygen, nitrogen eller et fluoratom i et andet molekyle. Det ses f.eks. ved 2 vandmolekyler, hvor hydrogenatomerne er bundet til et oxygenatom, som ses her. Og hydrogenatomet det kan så danne en intermolekylær binding, altså en hydrogenbinding, til oxygenatomet i det andet molekyle. Hydrogenbindinger det er bindinger mellem polære
molekyler. Og det samme ses hernede, hvor hydrogenatomet det binder sig til fluor i det andet molekyle, hvilket også er en hydrogenbinding. London-bindinger, som er bindinger mellem upolære molekyler, og de er meget svagere end dipol-dipol og hydrogenbindinger. Jo længere det upolære molekyle er, jo stærkere en binding kan der dannes et andet upolært molekyle, da kontaktoverfladen vil være større. Hvis der derimod er forgreninger i molekylet, vil bindingen være svagere, da kontaktoverfladen vil være mindre. London-bindingens kraft stiger altså med længden af molekylet og aftager med forgreningerne i molekylet. Og som sagt er London-bindingen den svageste af de tre intermolekylære bindinger, hvor hydrogenbindingen er den stærkeste.